Det vindende indslag i Farlig Fredags afstemning over bedste indslag nogensinde, indslaget om dørmændene, har snart 9 år på bagen. Alligevel har det vist sig, at indslaget er fuldt aktuelt her ved indgangen til 2003. Skyldes dette, at Farlig Fredag-redaktionen består af orakler, der med 100% præcision kan forudsige fremtiden? Eller skyldes det, at inflationen har været 0 siden 1994? Nej. Svaret skal findes hos vores behagelige venner, dørmændene selv. Mange gange har diskoteker og barer forsøgt at hæve entréprisen fra det allerede høje beløb 40 kroner. Man har forsøgt sig med både 50 og 60, men ganske uden held. Som den følgende optagelse kan afsløre, er der en bestemt grund til, at entréprisen på diskotekerne i Jomfru Anegade ikke er steget. Farlig Fredag havde installeret en skjult mikrofon på den populære dørmandsskole, da dørmændene skulle informeres om stigende entrépriser. Jamen, så byder jeg endnu en gang velkommen her på dørmandsskolen. Det er rart igen at se så mange svulstige og solbrune fyre her i aften. Sidst vi sås, der gik det jo virkelig godt. I fik både lært at sige så og og jakken skal hen i garderoben og før. Og det er jo faktisk det sidste, vi lige skal have lavet lidt om på her i aften. Det skal nemlig koste lidt mere for gadens gæster at komme ind på diskotekeren for at bruge deres penge de forskellige steder. Altså, når nu du siger, at det skal koste lidt mere, hvad er så lige sådan helt nøjagtigt, du mener? Ja, okay, undskyld, Piver, hvis jeg udtrykker mig lidt uklart. Jeg mener altså, hvis det før kostede 2 æbler at komme ind på et diskotek, så skal det i fremtiden koste 3 æbler. Æbler, de er også pisse sunde. Det har jo vist sig, at I simpelthen har været så dygtige til at sige 40, at flere diskoteksejere har haft problemer med at få jer til at sige for eksempel 50. Derfor skal vi lige prøve at rende et par situationer igennem. Bjarne, vi antager, at du står i døren til UA. Du ved, at Don Torben han har sat entréprisen op fra 40 til 50 kroner. Hvad siger du, når en gæst prøver at komme ind? Altså først så starter jeg med at konstatere, om han er perker eller dansker. Og er han perker, så siger jeg, at der er nok af hans slags inde i forvejen, og vi ikke gider noget ballade. Ja, og lad os så sige, at han truer med at melde dig for racisme. Så siger jeg, at han skal passe på, at jeg ikke smadrer ham fuldstændig sønder sammen. Men lad os så sige, at han er dansker. Han vil gerne ind på UA. Og du ved, at Torben han har sat entréprisen op fra 40 til 50 kroner. Hvad siger du så? Jeg siger, det koster 40 kroner at komme ind. Jamen, det er også rigtigt. Det koster 40 kroner at komme ind. Men nu skal du altså lægge en 10'er oven i prisen, så det kommer til at koste 50 kroner. Hvad vil det sige, at... Prøv lige at gentage det der med ævleren. Ej, altså det er meget enkelt. Johnny, vi prøver lige med dig. Du står i døren til hr. Nielsen. Du har fået at vide, at prisen for at komme ind, den er 50 kroner. Hvad siger du så? Jamen, jeg siger, det koster 40 kroner at komme ind. Ja, men det koster jo 50. Jamen, så siger jeg 40. Ja, jamen, hvis det nu ikke koster 40, men det koster... Ja, vi stopper lige indslaget her. For sådan fortsætter dialogen mellem dørmændene og deres underviser i omkring en halv time. Efter en kort frokostpause har underviseren besluttet, at det måske er bedre for dørmændene, hvis den nye pris er noget, der minder om den gamle. Okay, Jørgen. Du står i døren til peberbøssen. Prisen er sat op til 45 kroner. Hvad skal du kræve af gæsteren? At jakken skal hen i garderoben? Ja, det skal du også. Men hvilken entré skal de betale? Jamen, de skal da betale 40 for at komme ind. Okay. Hør nu her alle sammen. Nu gentag I efter mig. Jeg siger altså, det koster 45 kroner at komme ind. Gentag. Det koster 40 kroner at komme ind. I er godt nok dygtige, men det var ikke helt rigtigt. Tæt på. Altså, det koster 45 kroner at komme ind. Det koster 40 kroner at komme ind.